Hej og velkommen til. Hvis du kan lide at rejse, vil den video give dig helt nye muligheder og idéer om krydstogter. Efter pandemi skibet tilbage på vandet, og det blevet forberedt med det nye ventilationssystem, og skibene meget mere sjovere for rejsende. Jeg fortæller dig ikke kun om krydstogter, men jeg kan også vise dig, hvor du kan blive en del af krydstogtindustrien. Lige nu i den video kan du se et af nyeste krydstogtskibe, der ligner en stor by på vandet med sin egen infrastruktur. Det ikke kun store byer eller hotel på vandet. På det krydstogt der mange restauranter, caféer, butikker, diskoteker, vandrelande, spa, idrætshaller, teater, casino og forskellige attraktioner for børn og voksne. Bowling, billiard, volleyball, basketball, tennis, surfing, laserspil, 4D-biograf og på nogle af skibene der store rutsjebaner. Hvad synes du om det? Hele tiden på krydstogt arbejder mange animatorer, som tager sig af din underholdning, og du har mulighed for at aflevere børn til børnehave eller børneklub på det samme krydstogtskib. Mange krydstogtlinjer meget børnevenlige og giver godt tilbud på priser og rabatter. Det også nogle krydstogter, hvor børn op til 18 år kommer helt gratis. På et krydstogt besøg hver dag en ny by og et nyt land, og du har hele det til at udforske og nyde det nye sted. Derfor har du mulighed for at se 3 lande og 5-7 byer på en uge. Krydstogter for alle slags mennesker i alle aldre og børn fra 6 måneder. Der elevator til handicap med kørestol. Mennesker med kørestol kan også godt rejse og nyde livet og se verden. Krydstogt den eneste rejseform, hvor du i din levetid har mulighed for at rejse hele verden rundt. Her får du gode priser, og du har også mulighed for at rejse og tjene penge. Alle skibe på vandet nu og arbejder. Vi har ruter rundt i verden, og krydstogt den sikreste mål at rejse ifølge UNESCO's testedat. Jeg tror helt sikkert at du er interesseret i det. Vi elsker krydstogter, og jeg mener at det den mest interessante og aktive mål at rejse og opleve verden på. Vil du vide hvordan vores internationale klub fungerer, og hvor mange du får prisrabat, og mere end bare prisrabat. Derfor jeg vil invitere dig til en seriøs samtale.